Jeg hedder Mathias Kindler, og jeg vil nu introducere dig for det nye atomløbehjul. Altså, som I kan se, så er det lyserødt. Og det er sådan, vi kan lide det. Prøv at se, man kan lave tail whip og det hele. Prøv at se her. Tail whip! Prøv at se her. Man kan da stå på det. Man kan stå på et ben. Derefter. Ja, jeg skulle ikke lide, det var min møjekamp. Fordi man kan også grind på det her. Og så hopper man op sådan her. Og så smadrer man det. Ej, det er bare for sjov, gutter. Prøv at se her. Som I kan se, så har vi den her meget kedelige Alfo-trækvogn til at vise. Så I kan se, at den er meget kedelig. Og hvis man fjerner den her grimme blå kassette, det går en ski. Og ja. Og så kan man se mig stå her og tale om en blå præsending. Hvad fanden sker der for det?